Hej, jeg hedder Charlotte K, og i den her video her, der vil jeg vise dig, hvordan du arbejder med tofarvet mønsterstrik, hvor der er lange flotteringer, altså lange mellemrum mellem, hvor du skifter farve, og det gør du jo blandt andet i opskriften her på min City Hat. Der er en super fed vinterhue, som der er min nyeste opskrift her i oktober 2018. Og linket til opskriften finder du naturligvis herunder. Så det her det handler altså om at arbejde tofarvet mønsterstrik med lange flotteringer. Glem ikke at give den her en tommel op. Tryk på klokken, hvis du vil have notifikationer, hver gang jeg kommer med en ny video her på YouTube. Jeg kommer med nye videoer cirka en gang i ugen, nogle gange to. Og det handler alt om strik. Du kan være helt sikker på, at det handler om strik med strik på. Den hue, jeg viser, mens jeg strikker, der har jeg lavet en kortere rib. På den her, der er der en sindssyg lang rib, så man kan bruge huen her på flere måder. Det er lige før, at det kunne være sådan en lille kæk city nissehue. Når man har nogle stykker som her, hvor der er langt imellem farveskiftene, så får man det, man kalder lange flotteringer. Og flotteringer, det er altså trådene her bagpå. Og så kan du alligevel se, når du kommer herom på bagsiden af mit, at jeg har ikke nogen vildt lange flotteringer. Og det har jeg ikke, fordi at jeg er inde og væve mine ender ind. Og det vil jeg vise dig i den her video her, hvordan jeg gør. Jeg har mit mønster her, og hvis du sidder med opskriften, så har du diagrammet og ved præcis, hvad du skal strikke efter. Hvis du ikke har opskriften, så kan du altid følge linket herunder. Så fører det dig til opskriften på den her hue, som du kan købe for bare 25 kroner. Men, når det så er sagt, så skal vi jo i gang, og du kan godt bruge videoen, uden at du har opskriften til at vide, hvordan du arbejder med de her lange mellemrum. Det er sådan, at på den her opgang her, der skal jeg bare strikke, som maskerne de viser. Så jeg strikkede 1 og 2 her, der gør jeg ingenting. Det garn, der ligger her, forrest på fingeren, tættest på knoden, tættest på mit hjerte. Det er den tråd, der er dominant, og den tråd, der ligger her, bagerst på fingeren, yderst ved neglen, det er den ikke dominante. Og nu har jeg 3, jeg skal strikke. Der gør jeg heller ingenting. Der strikker jeg bare med den lilla her, eller cyklamefarvet. Sådan her, pink. Kald den, hvad vi vil. Jeg synes, den har noget snært og noget lilla, fordi den har lidt blåt i sig. Så har jeg 2 her med den lyserøde. Sådan. Og nu kommer der altså til at ske noget. For nu har jeg et stykke her, hvor jeg har 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og jeg strikker, når jeg har en hue, aldrig mere end 3, uden at jeg så snor. Men du kan faktisk se lige her, der har jeg haft på min forrige omgang, der strikkede jeg 3, og så snoede jeg garnet, og så strikkede jeg 3. Og det, på den næste omgang skal man ikke gøre det samme, for så bliver det tydeligt at se. Så derfor så strikker jeg på den her omgang her 2. 1, 2, og så snor jeg, og jeg snor altså bare ved at gå nedenunder den lyserøde og strik, i stedet for at gå ovenover, som jeg ellers gør. Jeg skal nok vise det flere gange, og jeg skal også nok vise, hvordan at jeg gør, når jeg skal sno den lyserøde. Og nu går jeg lige under igen her. Whoop. Sådan der. Og vi har en hel omgang med 79 masker, så du skal nok få det at se. Så har jeg 3 med den lyserøde. 4 med den pink, så der vil jeg igen strikke 2. Og den her gang, der laver jeg den i slow motion. Så jeg strikker 1, og nu er det jo så, at jeg skal under den lyserøde. Og det gør jeg sådan her. Sådan der. Den her gang, der har jeg 5 lyserøde. Og igen så strikker jeg 2 og snor, fordi at jeg på forrige omgang strikkede 3. Så jeg siger 1, 2. Og når jeg så skal sno nu her, så er det jo altså om den pink her, den cyklamefarve, jeg skal sno. Så jeg stikker ind i, som om jeg vil strikke den, går hele vejen rundt om, holder med min finger, dykker ned imellem, så jeg har det lyserøde garn med,
og trækker op. Og så giver jeg lige det pinkern, den hiver jeg ligesom lidt i. Jeg gjorde bare lige, jeg skilte dem bare lige ad med mine finger. Og så strikker jeg igen. Det er jo så for at undgå de her lange tråde bagpå. Og hvorfor vil man undgå dem? Det er nummer et, fordi det kan blive rigtig stramt, det man strikker. Og nummer to, fordi at man hænger i. Det ser selvfølgelig pænt ud, når du vender vrangen ud, men nu er det jo ret tiden, vi gerne vil have ud på den her uge her. Her der har jeg igen rigtig mange, og det er den pink igen. Så jeg siger 1 og sno på den anden, og så siger 1, 2, 3 og sno. Og 1 og 2. Og det er ikke så helt så vigtigt. Hvis man to gange kommer til at sno ovenover hinanden, gør det ikke noget. Men gør man det 5-6 gange, og I kan se her, jeg har nogle vinduer og sådan noget, som der kører over mange omgange, så er det altså nødvendigt, at man lige forskyder de her snoninger af flotteringerne lidt. Sådan der. Så har jeg igen her, så jeg siger 1, 2, og der kommer en lyserød igen, ved jeg. Og den, når den kommer, så laver jeg selvfølgelig den i langsom gengivelse. Og fordi jeg har en lang wire, jeg strikker Magic Loop til den her uge her. Og det gør jeg, fordi jeg strikker på en tyk pind. Og den har jeg ikke i korte, så kan jeg ikke lide at strikke med en lille rund pind. Og når jeg strikker på tykke pinde, det er lidt bonusinfo her, så kan jeg godt lide at bruge de her akrylpinde fra Knitpro, fordi de vejer ingenting, så får jeg ikke ondt i mine hænder. Et lille tip her, hvis man strikker Magic Loop, det er lige at sætte fingeren ind på her, når man strikker de her tre her. Og det er for at holde på trådene, for at det her ikke bliver for stramt. Jeg skal nok give nogle flere tips til, hvordan du undgår, at det bliver for stramt her, mens vi strikker hen. Fordi så strikker jeg igen lige her. 1, 2, sno. Det jeg gør, det er hele tiden her med den højre hånd, lige strækker arbejdet en lille smule ud. Uden at holde mine tråde for løst, fordi holder jeg mine tråde for løst, så bliver det hele meget, meget løst. Og så skal man ind og lave noget efterspænding på dem, og det er træls. Sådan her. 1, 2, 3. Du kan se faktisk, hver gang jeg lige snor, så kan jeg lige give den sådan en lille stramme ud. 1, 2, 3. Zip. Og 1. Jeg kan vide, om det er nu, den kommer. Nej, det er jo bare 2 kun. 1, 2. Jeg skal lige hive lidt mere i gang her. Og så siger jeg 1, 2. Sprem ud. 1, 2, 3. Zip. 1, 2, 3. Lidt ligesom at spille på et instrument. Og jeg gør det også, inden jeg strikker med den lyserøde her. Og nu kommer det, hvor jeg skal sno den lyserøde. Den laver jeg også i langsom gengivelse. Jeg gør igen. 1. Snor her på den anden. Og nu kommer den i langsom gengivelse. Og så giver jeg lige her den sidste, den jeg normalt ikke snor, men jeg giver den lige, fordi at, så kan du lige se det igen. Jeg holder altid på garnet med mine finger, for det ikke glider af pinden. Sådan der. Og så siger jeg lige 1, 2. 1, 2. Og så 3. Sådan der. Så har jeg strikket en hel omgang på den her hue her. Og som du kan se her, så her der kan jeg for eksempel lige se, der har der snået den hvide, det kan jeg lige se. Så går jeg ind her, og går ind i min hue, finder stedet. Det var lige her, man kan faktisk se det her. Nu skal jeg lige have den ind i kameraet her. At her der har jeg snået, så jeg går lige herind bagved. Og det jeg så gør, det er bare lige hiver lidt i tråden her. Syp, og hiver lidt ud. Sådan. Og så kan man gøre sådan her. Huen her, den er ikke vasket, skal jeg skynde mig at sige. Det vil hjælpe allerede, det den bliver vasket. Se, der fik jeg det gjort mere tydeligt. Hvordan får det gjort utydeligt? Så nu trækker jeg bare lidt i det, jeg har her bagpå.
og får fat i, nå, der forsvandt det. Sådan der, og på den måde får man det til at forsvinde heroppe. Der har jeg en gul, kan jeg se, der lige skinner lidt igennem lige her. Gør det samme, går ind og hiver i det her bagpå. Sådan der, og så forsvinder det. Så det kan man lige sidde og lave lidt manuelt efterbehandling på. Pindene, som jeg strikker på her, det er en akrylpind, altså en plastikpind. Og den er letvækst, den vejer ingenting. Og så snart jeg strikker over pind 5 mm, så foretrækker jeg sådan en akrylpind her. Og mit favoritmærke er jo Knitpro, så derfor så er den fra Knitpro. Og hvis du følger linket herunder, så kommer du til, hvor du kan købe strikkepindene og støtte mit arbejde med at lave gratis videoer. Det er nemlig et affiliate reklamelink. Det betyder, at jeg får en lille kommission, hver gang der er nogen, der handler via det link. Så handler du via det link, når du køber pinden næste gang, så siger jeg tusind tak for din støtte.